jer festivalgæster, I skal komme op til Agora G, op til det åbne studie, hvor vi sender Roskilde Festival Radio. Fordi, som Rasmus sagde lige før, så er det nu, der er en udfordring i gang. Ja, jeg er lidt nervøs. Jeg er lidt spændt, men jeg glæder mig virkelig meget. Jeg glæder mig også til at se, at vi har jo kørt med stimen, eller hvad man siger. Så jeg glæder mig til at se, hvordan om vi kan holde den gode vinderkurs, eller om du bliver udfordret. Ja, jeg tror, jeg bliver en del udfordret. Det er jo en flute-off, kan man godt kalde det. En fløjte mod en fløjte, en mano i mano, en kampduel. Og jeg tager mig selv i at være tyren, og jeg tager i den grad Ivan Tønder til at være tyrefægteren, hvis vi skal sætte oddsene i den her kamp. Jeg regner med at få speedet min rygsøjle med din blokfløjte, efter når vi er færdige med det her. Men jeg synes bare, vi skal komme i gang. Nej, og lige først, så vil jeg gerne lige forklare reglerne. Ja. Fordi det er vigtigt, at I derude har jeres hænder klar, har jeres munden klar, hvad I nu kan larme med. Fordi jeg ved ikke, lige vi finder ud af, at vi starter lige om lidt, men Rasmus han spiller lidt, så spiller Ivan lidt, så spiller Rasmus lidt, så spiller Ivan lidt igen. Altså det er bare en iPod battle på fløjte, og den, der får størst jubel, vinder altså udfordringen. Er du klar, Ivan? Ja. Jeg synes bare, vi skal lægge noget musik op. Så skal der jamme. Så starter ud. musikken så meget inde i mig. Du væltede jo også her til sidst. Du gav dig jo nærmest ned og overgav dig måske. Ja, altså, men det er selvfølgelig ikke mig, der overdrager den her konkurrence, men jeg bogstaveligt talt lagde mig faktisk ned midtvejs i den her flute over for Ivan, hvor jeg lige har lov, lige før vi finder ud af, skal jeg have det afgjort. Hvordan synes du selv, du klarer det? Det gik da lige meget godt. Det er meget beskedent. Hvordan synes du, jeg klarede det? Det var da en god behjertet indsats. Jamen lad os få det afgjort, Emil. Jeg synes, at vi skal starte med Rasmus, fordi at han er jo også vært på det program. Så nu skal I lige, hvor godt gjorde Rasmus det? Ja, det var fint. Ja, ikke så imponerende. Hvad med Ivan Tønder? Mange tak. Jamen, det betyder jo faktisk, at vi lider vores første nederlag her på 4. dag på Roskilde. Ja. Jeg tror, at vi begynder at slappe meget af. Det er det. Vi er blevet trygge. Vi vinder altid. Vi vinder hver gang. Nu er det godt med en lille huskepille om, at gæsterne, musikerne, faktisk også skal bidrage med noget. Stillingen er nu
Efter Ivan Tønders flute-off, sejr, overlandet sejr. 3-1 til os. Jeg ser frem til at udfordre igen i morgen.